Hej, jeg vil gerne vise jer, hvordan man installerer Inkscape og Exedraw extension på Mac. Vi starter med at åbne vores internet. Så ser du Exedraw extension install. Og så går vi ind på den her Evil Mad Scientist. Og så kan du se, her kan man installere det. Så går vi ned på den, der hedder Mac. Og så trykker vi den, hvor der står download link. Så begynder den så at downloade herop, og det gør det til tid. Når den så er installeret, så går jeg herop og åbner den. Så lukker vi lige det her ned. Og så trykker jeg agree. Så kommer der sådan en her. Vi starter lige med at trykke den her X-kort ud, så den kopierer ned på jeres computer. Og så trækker I jeres Inkscape over jeres applications. Og så installerer den, så det kommer til at ligge som program på jeres computer. Og når de så lige har kørt, så skal I gerne kunne åbne Inkscape. Så kan I lukke den her ned. Og så kan I gå op i jeres programmer. Og så ligger Inkscape her. Og så åbner I det bare. Og så skal I lige trykke åbn. Og så når jeres Inkscape er åbnet, så går I her ved extensions. Og så ligger Exedraw her. Og så ligger extension her, så I kan tegne på tegnemaskinen. Hvis det er, at det ikke fungerer at installere Inkscape på jeres computer, så skal I ned i jeres systemindstillinger. Og så går I ind i sikkerhed og anonymitet. Og så klikker jeg lige hernede på det. Skriver jeres kode. Og så skal I lige tillade programmer, som er fra andre end Apple. Og det gør I jeres, hvis jeg står her på App Store, så skal I ned på App Store og kendte udviklere. Og så kigger I på låsen igen. Og så prøver I at installere det igen, og så skulle det gerne installere rigtigt.